Vi befinder os i München på hovedbanegården. På perronerne skal der opføres en monteringsbro, og vi er i gang med at bygge en pælehovedbjælke til afstivning af monteringsbroen. Da vi opholder os i underetagen, behøver vi elektriske maskiner, der er rene og effektive, for at reducere omkostningerne og energiforbruget. Med vores zero-emission-produkter har vi et super godt koncept, hvor vi kan arbejde i samme energiklasse som tidligere. Der er virkelig intet ydelsestab, når man sammenligner de batteridrevne maskiner med de almindelige benzindrevne maskiner. Og med den forbedrede arbejdssikkerhed ved Zero Emission har vi her det perfekte produkt. Bagved mig kan man se EZ17E-modellen, vores 1,7 tons gravemaskine. Den optimale løsning til det, vi laver her. Jeg behøver intet ventilationsanlæg, for jeg arbejder uden udstødningsemissioner. Vi skulle jo udføre et større afstivningsarbejde, transportere materiale væk og mellemlagre det. Vi har flyttet mere end 600 kubikmeter materiale med gravemaskinerne, og det var overhovedet ikke noget problem. Det hele gik gnidningsfrit og bedre, end vi havde forventet. Jeg synes, det er dejligt at gå derned og se de store masser udenfor, der er transporteret væk. Og man har bare den lille maskine dernede, og alligevel når man så meget hver dag. TH412E-modellen, vores teleskoplæser, er også i brug her. Den bruges til at køre materialer væk. Der er ingen udstødningsemissioner og naturligvis mindre støj. Når man arbejder i trange rum og sammenligner med en benzindrevet stamper, et kabeltræk osv., når der næsten ikke er noget plads, så er det nemt med en elektrisk stamper, hvor man bare skal trykke på en knap, og så starter den. Det samme med vibrationsplader. Det er bare en lettelse for enhver operatør. En stor fordel ved vores light equipment er, at vi som her på byggepladsen med vores batteridrevne pladevibrator, batteridrevne stamper og batteridrevne stavvibrator med batterisystemet Battery One kan benytte alle produkter med det samme batteri. Og det er jo ikke sådan, at vi bare arbejder en time med batteriet. Nej, det holder en hel arbejdsdag. Ok, optankning og opladning er jo egentlig det samme, men vi har jo kabler i nærheden, hvor vi bare skal tilslutte maskinen, og så fortsætter arbejdet. Betjeningen er enkel, og maskinerne har en super høj ydeevne, og det er noget, der kan mærkes på byggepladsen. Og forskellen med hensyn til støj er enorm. Nu kan man arbejde under rolige forhold, og flere forskellige faggrupper kan arbejde derinde. Også i indre byområder er det alle tiders. Selv når vi er udenfor, foretrækker vi den elektriske stamper eller den elektriske vibrationsplade. Så er der ingen udstødningsgasser eller noget.